Ja, nu fik jeg jo tidligere brokket mig over det her med manglende podcast på Windows Phone 8. Eller manglende mulighed for at synke, når man bor i Danmark. Amerikanerne, de kan vist nok... jeg mener, det er en del af Windows Store derovre. Jeg mener i hvert fald, at det virker, hvis du har en amerikansk konto. Men det virker ikke i Danmark, og det gjorde det på Windows Phone 7. Og det har jeg været rimelig bitter over, siden jeg kom over på Windows Phone 8. Og det virker stadigvæk ikke, kan man sige, sådan out of the box. Og det har jeg jo sådan set snakket om i en anden video. Men så var der lige inde på Facebook her, der skrev, at det var inde i Windows Phone, Windows Phone bruger i Danmark, eller hvad den hedder, den der gruppe. Jeg kan ikke huske, hvad emnet var egentlig, men på en eller anden måde, så snakker vi det der med podcast. Og så kom man faktisk med en løsning, som man kunne bruge. Altså, det er et workaround, men det er det workaround, synes jeg, der er tættest på at være noget officielt support, eller hvad man skal sige. Som jeg har sagt før, så gider jeg ikke de der apps, der er. Jeg har prøvet noget af det, jeg synes bare, det er forvirrende, det er besværligt, og det er weird. Så jeg kan godt lide, at jeg subscriber på min computer. Fordi det er nemt, man kan copy paste de her podcast-urler ind. I Zoom for eksempel, som man gjorde i Windows Phone 7. Og så står det program Zoom i det her tilfælde og henter dem selv og sletter de gamle og sådan nogle ting og sager. Og på Windows Phone 7, så gjorde Zoom også det, at den sørgede for at lægge dem over, når du satte den til computeren. Så sørgede den for at lægge nye podcast over på telefonen. Og så fjerne gamle, den du havde hørt. Fordi at Windows Phone 7 godt selv vidste, at nå okay, nu er han altså færdig med at høre den her podcast. Og så markerer vi lige den, som værende hørt eller set, eller hvad man skal sige. Og det vil Zoom så også kunne tage fjerne. Og det er jo super smart, som du altid har. Så kan du sætte den til, at du kun altid vil have de seneste, nyeste tre for eksempel, eller whatever. Og så kan den så selv lægge dem over og fjerne dem, når du har set dem. Så det er super smart. Det kan man så ikke på Windows Phone 8. Sådan out of the box i hvert fald. Og inden vi lige kommer til det fix, han kom med, så kan jeg lige fortælle, at den måde, det fungerer på, hvis du har Windows 8 på din computer. Når du så sætter din Windows Phone 8 til, så installerer den en Windows Phone 8 Sync app, eller hvad man siger, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den app, men det er i hvert fald en Windows Store app, altså sådan en Metro-style app. Og den er sådan set fin nok, den popper op, hver gang du sætter den til, og så forbinder du, altså så hopper den op, og så overfører den billeder og dine videoer, og du har filmet, og du kan også overføre musik med den her playlist og sådan nogle ting og sådan. Og det er fint nok. I princippet kunne jeg jo godt overføre, jeg kunne også drag and droppe, altså podcast, kunne jeg også bare drag and droppe over på telefonen via File Explorer'en der. Det kan man jo godt, man kan jo tilgå en Windows Phone 8 inde i, du ved, computer, den computer, eller hvad fanden det er i dag. Ligesom hvis det var et USB, altså du kan også bruge den som storage jo, altså du kan lægge filer over på den og bruge den som ekstern harddisk. Så på den måde kunne jeg også bare lægge de her podcast over. Men så får jeg ikke det her med, at den selv gør det for det første. Jeg skal selv manuelt sidde og komme frem og tilbage. Og jeg får heller ikke de her indbyggede podcast-ting, features, der er i Windows Phone 8. Sådan noget med. Jeg tror også, nu har jeg ikke lige prøvet det så meget, men på Windows Phone 8, men Windows Phone 7 i hvert fald, og jeg går ud fra, at den kan det samme i 8'eren. Den kan fx huske, hvor langt du er kommet. Altså, så når du stopper en podcast 7 minutter inden, så kan du lukke helt balladen ned, og så gå 4 dage, og når du så starter den podcast næste gang, så starter den præcis derfra, hvor du hørte. Og hvis det er rigtig snedigt, så tror jeg måske faktisk, den går en 5-10 sekunder tilbage, så du lige hører det sidste, og så kører den ud. Det er så også lige meget. Pointen er, den her Windows Store app, som Windows 8 har, den kan ikke synge podcast. Damn. Så er det så en inde på Facebook, der fortæller mig, jeg kan ikke huske, hvad han hed. Det er jeg lidt ked af. Bo, eller jeg kan faktisk ikke huske det. Han skriver så, at man kan bruge Windows Phone 8 desktop sync appen. Fordi der er nemlig to versioner af den her app, som kan synke billeder og musik og sådan noget med Windows Phone 8. Der er en til desktop, som man installerer på desktop, og som også virker til Windows 7. Og så er der så den her Windows 8 Store app. Og den her desktop version, den havde jeg ikke lige set. Jeg vidste egentlig godt, den var der, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det havde jeg ikke lige tænkt over, at den måske kunne noget andet. Så jeg har bare haft den der app der.
Og så siger han så, at den her i den seneste version af den her desktop udgave, den kan faktisk synke podcast. Okay? Så den prøver jeg at hente, og den installerer sig, og så og rigtig nok, der kan du gå ind og vælge, at du vil synke musik og billeder og videoer, ligesom du kan i den anden, men så er der også et podcast checkbox eller fanblad, eller hvad man skal sige, hvor du kan se podcast. Den finder oven i købet selv alle mine podcast, altså den ved, hvor mit musikbibliotek er, eller hvad man skal sige, og så der, hvor jeg gemmer podcast, så den havde selv alle mine podcast derinde, hvor jeg så bare kunne klikke af, okay, jeg vil gerne have Hanselmannen, så jeg vil gerne have whatever, Soren Ding og Living Smart TV, eller hvad fanden det var. Dem kan jeg så selv vælge det andet at tjekke af, hvad for nogle jeg gerne vil synke, og så kan den faktisk synke dem over på telefonen. Selv. Det er jo andet mig smart. Det er jo det, jeg gerne vil. Så mangler jeg jo så kun det med, at de også selv skal blive downloadet. Og nu bliver det lidt teoretisk, fordi jeg har faktisk ikke fået prøvet det her. Men jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle virke. Men det vil jeg jo nødt til at sige, at jeg ikke har prøvet det, fordi jeg sidder nu her og lader sådan noget. Prøvede det og siger, det virker, og så prøver jeg en af jer det, og så virker det ikke, så ligner jeg en idiot. Så derfor vil jeg hellere være ærlig og sige, jeg har faktisk kun prøvet det her med at installere desktop-appen, synke podcast over på telefonen, og det virker. Næste step er så, at jeg har min podcast allerede sat op i Zoom. Altså den ved, hvilken podcast jeg har fra, da jeg havde Windows Phone 7. Så jeg kan sådan set bare starte Zoom. Nu bruger jeg ikke Zoom som afspiller i vores Spotify hele tiden, men jeg kan bare starte Zoom og lade den ligge minimeret, du ved, der i Windows 8. Og så kan den bare ligge og opdatere podcast, og den smider mig ind i det podcastbibliotek, som Desktop Sync appen også kigger i. Det vil sige, at ved at tro, når jeg sætter min telefon til næste gang, så går den ind og siger, åh, der er kommet de her tre nye podcast, over med dem på telefonen, væk med de gamle, og så er vi flyvende. Så via den her Windows Phone 8 Desktop Sync program applikation, så kan jeg faktisk få lidt af det, jeg gerne vil have med podcast. Og det er jo snedigt nu, når Microsoft ikke selv kan bygge det ind. Så det var bare lige, hvis der var nogen, det var meget, det blev lige 7,5 minutter her om at forklare det. Men jeg skulle lige have historien og sådan noget, tænkte jeg. Det var nok være smart. Så det er et workaround, man kan bruge, som er sådan et semi-officielt workaround. Der er i hvert fald ikke noget tredjepart. Det er jo alt sammen Microsoft ting, kan man sige. Og der er ikke noget. Der er kun en lille smule hokus pokus. Så det er okay. Men det er ikke lige så nemt, som det burde være. Men jeg vil jo gerne have den her desktop-app og sørge for at downloade min podcast. Det ville være dejligt, for så ville det være ligesom med Zoom. Det ville være fint til mit tilfælde. Men der er vi sådan lidt forskellige, hvordan vi bruger det. Det er sådan, jeg bruger det. Men apropos Windows Phone 8 og nye features og sådan noget, så er der jo Build Windows her lige om lidt. Nu ved jeg ikke lige, hvornår jeg får lagt den her video op, men jeg tror faktisk, det er i dag eller i morgen, nu her, hvor det bliver optaget. Det er den 26. juni i dag. Og der må vi så se, om der kommer noget nyt. Fordi der er godt nok stille. Altså det. Vi vil have nye features. Kom nu. Det kan ikke være rigtigt, Microsoft. Det tager så lang tid. Det er fint nok, at I ikke lægger nogle ting og sådan noget, sådan, så man ikke sidder og skal vente et halvt år på tingene. Det er sådan fint nok. Men nu er der ved at være gået ret lang tid siden, sidst der er kommet noget nyt, hvis du spørger mig. Der er jo sådan set ikke kommet noget siden Windows Phone 8. Altså der er jo ikke rigtig. Så er der noget lidt med noget opdatering med noget. Skulle der være noget med Nokia kom med opdatering, hvor der var FM radio, hørte det lidt om, læste det lidt om. Jeg har ikke fået det endnu. Så kom så. Nu er der Build Windows lige om lidt. Det handler selvfølgelig mere om Windows, men det er også Windows Phone, så forhåbentlig løfter de sløret for lidt af hvad der kommer i fremtidens Windows Phone 8 1 eller hvad den kommer til at hedde. Det håber jeg i hvert fald meget på. Så det var bare lige det. Ha' en rigtig god dag. Hej.